være okay med mennesker rundt omkring, der følger med i den her utrolig spændende kamp. Tweener, der holder sig inde. Nej, hvor er det godt. Michael Skytte med ja, næsten kampens detalje, har jeg lyst til at sige. Fantastisk. En ren vinder. Selvfølgelig er det en lille smule heldigt, men det der, det er... Ja, det er jo sådan noget, vi kun ser på Premier Paddle-niveau. Ja.